Der er ved at ske noget stort i Danmark. Der er fuld gang i den grønne omstilling. Letbaner i Odense og Aarhus, byggerier med fokus på at sænke CO2-udslippet og flere cykelstier. Og den grønne omstilling indfinder sig også på bilområdet. For langt de fleste danskere er bilen det foretrukne transportmiddel. Danske bilister går mere og mere op i miljø. Som forbruger er det vigtigt for os at sende et signal, et grønt signal i rigtig meget af det, vi laver. Den grønne omstilling for bilisterne hænger nu ikke bare sammen med miljøhensyn og samfundssind. Flere og flere danskere ønsker sig nemlig en hybridbil næste gang, de skal købe bil. Men med et design, der matcher den personlige stil. Hybridbiler er moderne. Det er meget mere moderne end konventionelle biler. Og vi ved, at dem, der ligesom tager modernitet til sig først, det er folk, der bor i byer. Det er som regel relativt yngre folk. Og hvis de er ældre, så tænker de yngre og opfører sig yngre. For nogle år siden var udvalget hybridbiler begrænset. De så anderledes ud og var dyre. Nu er hybridbiler også blevet designobjekter. Denne bil er førsteudgaven af en hybridbil, som netop nu vises for første gang i Danmark. Det er en hybridbil, men firmaet bag har lige så meget fokus på designet. Toyota har solgt på verdensplan over 9 millioner hybridbiler. Og det vi ser, det er, at den typiske køber af en hybridbil er meget miljøbevidst. Men for nogen der er det bare ikke nok, at en bil er miljørigtig. Så med den her nye CHR, jamen der vil vi meget gerne have fat i, ja, i nogle yngre og nogle mere designkredsende forbrugere, som godt nok stadig går op i at være miljøbevidste og gerne vil være det, men som også prioriterer design, et skarpt design ikke mindst, og et progressivt design meget højt. Jeg tror, at CHR appellerer til en moderne, yngre, æstetisk orienteret person. Og det er også folk, der egentlig gerne vil signalere til sin verden. Jeg kører en bil, der stikker ud i designet, fordi jeg gerne vil vise, at det her det er mine værdier, det er mine valg, det prioriterer jeg. Med introduktionen af en hybridbil i designklæder er der måske udsigt til en lavere CO2-belastning for bilparken. Modellen her kommer først på gaden i det nye år, men lige nu kan 100 personer få fingre i en særlig designermodel.